Jeg vil nu hjælpe Helle med at få en trøje på, uden på en langærmet bluse. Og det vil vi gøre på en let og en nænsom måde. Jeg bruger strimler, og i den har jeg klippet nogle huller. Og dem bruger vi til at holde strimlen fast, og jeg sætter den omkring tommelfingeren på Helle, og rundt om armen, og så det andet hul på tommelfingeren. Og sørg for, at spiladugen ligger rundt om albuen, hvor vi skal have ærmet på lige om lidt. Helle, du får det første ærme på her. Og så befrier jeg lige din tommeltot. Jeg kører trøjen rundt om ærmet, eller rundt om albuen hedder det. Og allerede her vil jeg frigøre noget af spiladuen. Det vil sige, at jeg trækker i det, der er længst væk fra kroppen, trækker lidt i den ene side og lidt i den anden, så jeg lige når rundt om albuen. Så trækker jeg ærmet længere op på plads. Og når jeg kommer herop, så bruger jeg for det første det spiladu, jeg har trukket op her, rundt omkring ryggen. Og jeg drejer, det var den forkerte vej, vi drejer lige den modsatte vej her, så vi får skuldersømmen så langt om på ryggen som muligt. Det gør nemlig, at vi får noget længde på over i den modsatte side, så det bliver nemmere at komme i ærmegabet herover. Helle, vil du tage fat herover med din gode arm? Det vil give mig noget luft her til at få trøjen diagonalt ned her, så ærmegabet kommer ned, så det er nemmere for Helle at komme i. Jeg flytter også armlænet, så det også giver noget bedre plads til Helle. Så har jeg et stykke spiladu mere til den anden arm. Og selvom armen her fungerer helt fint, så bruger jeg spiladuen for at sørge for, at ærmet bliver på plads. Men her kan du tage fat i det, Helle, så der må du tage fat i spiladuen der. Og så hjælper jeg dig med at finde ærmegabet her. Kommer ned i her. Og så må du gerne slippe spiladuen dernede. Her trækker jeg også i det, der er længst væk fra kroppen. Og jeg trækker ærmet op på plads. Så skal jeg have rettet til over på modsatte skulder. Så trøjen kommer til at sidde symmetrisk. Inden jeg fjerner spiladuen, så kører vi lige hen til sengen, Helle. Jeg låser lige op i den her side, og du må komme hen til sengen. Og så læner du dig lidt fremad. Du må lægge dine arme op på der. Så kan jeg få trukket trøjen ned bagved, så den sidder glat ned på ryggen af dig. Og du må komme tilbage igen. Så tager jeg igen i den yderste her og fjerner resten af spiladuen. Først i den ene side og i den anden side. Nu har Helle fået trøje på, og ærmerne på din bluse sidder stadigvæk nede, hvor de skal være.